Og action. God morgen og velkommen til Monko TV. Jeg kan godt lige sige god morgen, tror jeg. Klokken er 9:03. Det er sådan mere formiddag nu. Jeg har været op, tror jeg var op 8:30. Men jeg kan ikke huske, hvad jeg har lavet. Jeg har ikke set Netflix. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg har lavet sidste to. Jo, jeg kiggede på nyheder på DR.dk, Danmarks Radio. Og yes. Det har jeg vist. Men jeg har været på min netbank lige nu. Og min elregning er betalt i dag, torsdag den 7. Og jeg har overført de sidste 30, der var 33 kroner ekstra, har jeg overført til min husholdningskonto. Men jeg bruger altså min kassekredit nu hele marts, bruger jeg. Jeg har ikke lige været på, men jeg har den ene, jeg har desværre 2x20.000, jeg har desværre ikke kun én kassekredit. Jeg har to forskellige med to forskellige Mastercard. Så, men på den anden side, så kan det jo også være en fordel, fordi hvis jeg taber det ene Mastercard, så har jeg jo et ekstra. Og hvis jeg bare skal ud og rejse ikke særlig langt, så skal jeg jo kun tage det ene med. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Men jeg bruger i hvert fald de penge på det der Mastercard, de to på den kassekredit. Og de resten få 100 kroner, jeg har tilbage på min husholdning, det er bare nogle penge, der skal stå der som reserve, som jeg muligvis også skal bruge til noget andet end lige mad. Så yes, kan I have en god torsdag. Jeg har vist en vasketid i dag, men jeg skulle måske lige skulle tjekke, det regner ikke nu, så jeg kunne godt lige... Jeg skulle gerne ud og gå en tur. Jeg kommer ikke til at tabe mig, fordi jeg går 4-5 kilometer, men det er altså bedre, hvis jeg bare kommer ud og går et par kilometer hver dag. Og så, i stedet for at jeg bare ligger her ugevist, det er ikke godt at sidde i sin lejlighed uge efter uge og ikke komme ud. Det er ikke særlig godt, hverken fysisk eller psykisk. Men det er torsdag nu, jeg har ikke nogen planer om noget mere varm aftensmad. Jeg har spist varm aftensmad 2 dage. Yes, jeg tror egentlig bare, jeg vil, jeg skal simpelthen huske, når jeg går, jeg skal simpelthen have min vand med. Det er det, jeg skal putte i min rygsæk, hver gang jeg går. Nej, der er masser, som jeg har vist her, har smør og ost og alt muligt mærke. Yes, jeg kunne godt lige gå forbi Netto og købe 2 liter mælk, det kunne jeg da godt. Så, men det kan jeg jo blive ved og ved med at drikke. Jeg tænkte faktisk på at købe sådan en Apollinaris citrus. Det kunne jeg prøve at købe, hvis jeg bare lige skal skylle munden om morgenen. Ja, vi kan simpelthen prøve, og vi kan lige tage en smagstest af en dansk vand med brus. Det er jo det. Jeg har jo så gratis, der er jo gratis postevand, men det er så også bedre, så hvis jeg ikke kan finde ud af at drikke vand, så er det så bedre, så må jeg så bare drikke dansk vand. Det er vigtigt, at jeg drikker noget vand, som ikke bare skal være cola, selvfølgelig. Yes, vi kan lige prøve at tage en smagstest. Helt uden sukker eller noget som helst. Yes, skål på det. Skål, det er altså ikke særlig spændende liv, hvis man skal leve af dansk vand. Så. Yes. Sko, det smager sådan mere frisk af en postevand, det gør det. Men den koster altså 5,25 kroner for 2 liter. Så ligefrem begynder at betale 5 kroner om dagen for at drikke vand med kulsyre. Det er hvad et tos, så bliver jeg så nødt til, men på den anden side måske også meget godt om morgenen. Hvis man lige skal skylle munden, og hvis man ikke gider at drikke vand om morgenen, så kan man drikke glas dansk vand om morgenen, og så kan man drikke vand til maden. Til ens varme mad, der er koldt vand i hvert fald godt. Ja, men det er i hvert fald ikke meget med liv i fest og farver.
at køre på dansk vand og gulerødder. Men min gulerødder, de ligger som regel også ved at bare rådne hernede. Man kan også bare skralde nogle gulerødder, det kan man. Og bruge som snack. Der er vist noget, man kan skralde nogle gulerødder og så putte ned i sådan et glas med vand eller noget andet. Eller putte det ind i en pose eller en. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør det, men hvis man har sådan et stort glas, så putter man skrællede gulerødder ned i eller andet der. Yes, jeg kan i hvert fald bruge noget, de gulerødder til noget bedre, end de bare ligger rundt. Jeg kan faktisk begynde at spise af dem. Jeg kunne skrælle dem et stykke, men det gider vi simpelthen ikke nu. Nu er klokken 10 om morgenen, og jeg skal ikke tage gulerødder og vand og alt muligt. Yes, skål. Men jeg tror, jeg propper den her ned, for hver gang jeg går ud af døren, jeg skal bare huske, hvis jeg har tænkt mig at gå en tur, så skal jeg have en vand med. Men det er ikke lige sådan en vigtig dag, det er faktisk rigtig koldt og ikke dag, men en anden dag. Jeg skal huske at have det vand med, når jeg går en lang tur, for jeg skal ikke sidde på en bænk nu i sådan noget småregn og kulde. Ja. Jeg mangler vist, at min computer har stået dvale i nat. Jeg mangler halvanden afsnit. Ja, det gør jeg. Mangler afsnit 6 og 7. Så skal jeg finde mig en anden tv-serie. Jeg synes, den her Star Trek Discovery var rigtig god. Jeg skulle lige vende mig til den, men jeg har haft mange pauser. Fordi jeg har så meget rod oven med hovedet og laver alt muligt andet, så jeg har ikke set den sådan i et køre, men den er altså også lang. Sæson 1 har jeg altså 15 afsnit på næsten 1 time. Og det er en lang tv-serie. Yes, klokken er 5:10. Jeg tror bare, jeg vil være derude nu. Jeg vil lige finde ud af, hvad tid jeg har vasketid. Fordi jeg skal have vasket alt det her, tror jeg, igen her. Hvis jeg bare lige kan få vasket det her, så kan jeg sådan lige klare mig frem til. Jeg har som sagt desværre kun 3 t-shirts. Jeg har en X-Lars, 3 X-Lars, til jeg kan passe. Men jeg har også sådan en stor sådan en Nike Fit, sådan en syntetisk en, som jeg også godt kan passe. Yes, som jeg faktisk også har på, det er en 2X Lars, som jeg faktisk godt kan passe. Det kunne jeg godt, det kunne have faktisk på, skal jeg lige skifte til nu, når jeg går tur. Så den skal være den, og det er en af mine normale små t-shirt. Og den her, jeg har på her, det er sådan 2X, så jeg har faktisk mange t-shirt, der er muligt, det gør. Men det må jeg købe lidt til april, hvis der er råd til det, men nu har jeg altså også kviklån på. På snart 1000 kroner. Jeg har lige lånt 200 ekstra på mit kviklån. Så nu er den oppe på 900-1000 kroner. Så yes, det er mine YouTube-penge, der ryger til det. Men jeg har tjekket mine. Jeg har også to andre shoppekredit. Et på 10.000 kroner, som faktisk der står langt mere end jeg havde regnet. Der står faktisk næsten 2700. Det er der, jeg frivilligt indbetaler 600 kroner om måneden i stedet for 200 i landet 70, hvor det skulle gå 20 år med at betale tilbage. Der putter jeg det først op til frivilligt til 400 kroner, tror jeg. Og så hævede jeg det fra 400 til 600. Men der står jeg altså langt mere, end jeg regner med. Det er bare ikke nogen penge, jeg skal bruge. Men det er der, jeg kan købe mad online på kredit. Der hvor jeg sidst, hvor jeg købte for 2.000 kroner og 1.000. Hvor jeg kan købe mad online og få det leveret. Det kan jeg bruge de penge på i nødstilfælde. Det skal jeg så bare ikke, men der er faktisk så en økonomisk forbedring, der er. Jeg har ikke brugt nogen af de penge i rigtig lang tid. Jeg har også en anden shopkredit på 5.000, samme sted. Det er bare to. Der har jeg altså også 1.000 kroner, så jeg har faktisk adgang til 3.700. Jeg kan købe mad online, men jeg kan også betale sådan en ekstern harddisk. Det gør jeg så bare ikke. Yes. Jeg betaler den der 5.000 kroner shopkredit. Betaler jeg over 10 måneder, til ca. 550 om måneden. Og jeg har ikke brugt den de sidste 2 måneder, så er der 4.000 tilbage. Så der er simpelthen 8 afdrag tilbage, så det er i teorien.
kunne jeg komme af med den før jul, det er simpelthen det næste mål. Og når at få den der 5.000 kroner shoppekredit væk. Altså simpelthen, jeg har 550 kroner ekstra. Det har jeg jo sagt før, at måske til oktober, hvis der lige er 1.500 kroner tilbage på den der shopkredit. At jeg lige kan betale det ud i en måned, for eksempel i maj måned. Der har jeg kun min husleje, har jeg hverken bredbånd eller elregning eller noget. Hvis jeg har sådan en måned igen til oktober eller november, og der kun lige er 1.500 kroner tilbage på den shop, så synes jeg, jeg skal betale den. Det kunne være min 53 års fødselsdag, at jeg betaler den ud. De penge ud, så jeg faktisk jeg har 550 kroner ekstra. Det er sådan nogle små skridt, jeg bliver nødt til at lave, simpelthen at komme op til overfladen igen med min økonomi. Så det kommer ikke til at ske mere end det, end hvis jeg kan få den der 5.000 kroner shoppekredit væk. Det er den næste gæld, men jeg har mulighed for at få væk. Ellers er det noget resten noget, det vil tage rigtig lang tid. Ja, jeg har to online-lån, der er færdig samtidig 1. januar 2021, men der er så snart kun halvanden år til, så det er ikke sådan uoverskueligt. Til sommer er der halvanden år til de to online-lån. Yes, det bliver så en lang video. Men ja, en god torsdag, en god dag. Jeg tror bare, jeg vil skifte i den der Nike t-shirt, jeg har der. Så tror jeg bare, jeg har været ud. Jeg tror, jeg har købt sådan en dansk vand med citrus og to mælk i Netto, og så vil jeg bare været dernedad, derudad. Og så når jeg vender om, jamen, så har jeg det med hjem. Yes, den er 10 over 10. Giv have en god dag. Og så skal vi se, om vi kan stoppe på 12.